At tage kontaktlinser på og af bliver nemmere efterhånden. Hvad der kan forekomme nærmest umuligt til at begynde med, bliver en ren vane. Bare spørg en tilfældig kontaktlinsebruger. Vi er klar til at støtte og guide dig igennem de første dage og hjælpe dig med at blive fortrolig med håndteringen af dine kontaktlinser. Sørg for, at du har dine linser, håndsæbe, et oplyst spejl og et rent fnugfrit håndklæde ved hånden. Vask dine hænder med sæbe og skyld dem grundigt. Og tør dem grundigt med et rent, fnugfrit håndklæde. Lad aldrig vand fra hanen komme i kontakt med dine kontaktlinser, da dette forøger risikoen for en alvorlig infektion. Det er en god idé at vende sig til at starte med samme linse hver gang. Tag den første linse ud af blisterpakken. Brug din højre pegefinger til din højre kontaktlinse og din venstre pegefinger til din venstre kontaktlinse. Placer kontaktlinsen på spidsen af fingeren. Kontroller, at linsen ikke vender forkert. Den skal være skåleformet og vende opad. Brug et håndklæde til at tørre dine fingre, så du nemmere kan få fat i dine øjenlåg før næste trin. Løft nu hagen lidt, så du kigger ned i spejlet. Brug den modsatte pegefinger til at løfte det øverste øjenlåg væk ved at holde godt fast så tæt på øjenvipperne som muligt og så centreret som muligt. Træk det nederste øjenlåg ned med langefingeren. Igen er det vigtigt at holde godt fast så tæt på vipperne og så centreret som muligt. Koncentrer dig om at holde begge øjne åbne og se lige ud ind i spejlet. Bevæg nu meget langsomt pegefingeren med din kontaktlinse hen imod den farvede del af dit øje, samtidig med, at du holder godt fast i dine øjenlåg. Hvis kontaktlinsen trykkes flad mod fingeren, skal du placere den igen og starte forfra. Når du føler linsen på dit øje, skal du langsomt fjerne din pegefinger, samtidig med, at du holder godt fast i øjenlågene. Kig op til venstre og til højre for at fjerne eventuelle luftbobler. Kig ned og slip det nederste øjenlåg. Kig lige ud og slip langsomt det øverste øjenlåg. Du må ikke slippe øjenlågene for hurtigt, fordi de ellers kan presse kontaktlinsen ud. Blink flere gange for at hjælpe linsen på plads. Gentag denne fremgangsmåde på det andet øje. Færdigt arbejde. Du kan nu fortsætte med dagens gøremål.